Hej, jeg hedder Aske, og jeg har fornøjelsen af friluftsliv i vinterhalvåret. Hej, jeg hedder Jeanette, og jeg har friluftsliv i udeskema sommerhalvåret. Friluftsliv, det er jo liv i den fri natur. Så derfor så er vi 99% af tiden udenfor til friluftsliv. Og vi arbejder hen imod sådan at kunne have det komfortabelt ude på overnatning og den slags. Men i den daglige undervisning, så arbejder vi rigtig meget med delelementerne i friluftsliv. Og det er jo for eksempel båltænding, som er fuldstændigt essentielt ting at kunne for at klare sig godt. Og det skal jo helst være i silende regn og uden tændstikker, så er det allerbedst. Så ser det forhåbentlig sådan her ud. Det lykkes. Når man har fået styr på at lave bål, så skal man jo også have styr på at lave mad. Og det gør vi enten hen over bål, eller for eksempel på tranke og andre stormkøkkener, når vi er på tur. Og det afslutter vi gerne med en træretters menu over bål herude ved vores dejlige bålsted. I den daglige undervisning, så bruger vi også en del tid på at arbejde med ly og læ, som er de ting, man skal kunne for at have det rart udenfor. Og det handler blandt andet om at bygge bivakker. De fås i en alverdens fasoner og udgaver, og det skal I være med til at udforske og hjælpe med at bygge. For at friluftsliv skal man ikke have noget smart udstyr med, men man skal have, så man kan være ude i vind og vejr, og man skal have, så man kan blive beskidt og lugte bål. Men vi snakker selvfølgelig om, hvad der kan være rart at have, hvad der er need to have, hvad der er nice to have, så man sidenhen kan anskaffe sig det bedste turudstyr. Noget andet, vi arbejder en del med, det er jo sådan snittekundskab og kunne bruge kniv og økse på en både forsvarlig og effektiv måde, sådan at man kan lave små træskeer for eksempel, eller små træfigurer, eller anden sådan bushcraft-orienteret. Man behøver ikke at have sin egen kniv med. Vi har masser af gode snitkniv, men hvis man har sin yndlingsstamme, så tag den bare med, så kan vi jo bruge den i den daglige undervisning. Udover det, så arbejder vi også med kort og kompas og besnøring og pionering og sporløs færdsel og en masse andre temaer. Men det kan vi høre noget mere om, når I kommer herover. Og det glæder vi os rigtig meget til. Ha' det godt. Vi ses.